High Fantasy Game of Thrones med inspiration fra God of War? Ja tak. Det lyder som en ret episk og måske en smule forvirret cocktail, men det er ærligt talt en ret god beskrivelse af det kommende Final Fantasy 16-spil, som udkommer i slutningen af juni måned. Jeg var så heldig at tage et smut til Paris og få lov til at spille spillets første par timer, plus lidt ekstra, og vil derfor fortælle jer, hvad I kan forvente af den 16. mainline Final Fantasy-titel. Selvom jeg kun lige fik lov til at krasse overfladen af Final Fantasy 16's historie, så kan jeg allerede sige det her. Den er ambitiøs, den er blodig, og den er episk. Allerede fra spillets første par timer bliver du kastet ind i et politisk spindelvæv med termer, fraser og lokationer, som du intet ved om. Og selvom det var lidt svært at finde hoved og hale på spillets fantasy-jargon, så gjorde det mig faktisk ikke det store. For det mindede mest af alt om en helt fantastisk fantasy-serie på HBO med navn Game of Thrones. Og jeg er ikke et sekund i tvivl om, at det også har været en stor inspiration til Final Fantasy XVI's mere mørkere og dystre tilgang til historien. Du tager rollen som protagonisten Clive Rossfield efter en episk introsekvens, som I skal glæde jer til at opleve selv, og har fået til opgave at finde og nedlægge ikonet Shivas dominant. Og I kan allerede her høre, hvor forvirrende spillet starter med at være, så lad mig lige forklare spillets hovedgimmick og præmis. I tidligere Final Fantasy-titler har du kunnet summon eller tilkalde hjælp fra nærmest guddommelige væsener. Titan, Ifrit, Leviathan, Shiva og Ramu er blandt andet nogle af væsnerne kaldet icons i Final Fantasy 16, og de styrer hver især et element. Historien af 16 har disse icons som hovedfokus, og i stedet for at du kan tilkalde hjælp fra dem i løbet af spillet, så er der mennesker i verden, som er blevet udvalgt til at være de forskellige icons dominanter. Disse dominanter er i bund og grund menneskelige våben, som kan udnytte iconernes kræfter og dominere en slagmark. Og de er utrolig vigtige brikker i det politiske spil mellem de forskellige nationer. For jo flere icons du styrer, jo mere magt har du. Det er en virkelig god idé og præmissen for en spændende og medrivende historie med disse dominanter i fokus. Og allerede på den korte tid, jeg spillede, blev jeg meget investeret i historien og hvor den var på vej hen. Men grunden til, den er værd at sammenligne med Game of Thrones, er ikke det her high fantasy-koncept. Men jeg oplevede det derimod i spillets introsekvens, hvor man spiller som Clive i hans unge teenageår som prins for en af nationerne og får opbygget den politiske verden. Denne sekvens var nemlig ikke proppet med episke high fantasy-kampe, men brugte i stedet sin tid på at opbygge det politiske aspekt og det ansvar, det er at have en dominant på sin side. Uden at gå for meget i dybden med denne introsekvens, så kan jeg sige, at selvom gameplayet var sat en del til side til fordel for lange cinematiske sekvenser, så var det det hele værd i sidste ende. For er du ved mig en forrygende måde at starte et spil på. Og jeg glæder mig til at få den fulde historie, når spillet udkom den 22. juni. Men hvordan spillede Final Fantasy 16 så, når de lange cutscener ikke tog pladsen? Ja, for et af de vigtigste elementer i et spil af den her kaliber er gameplay. Det første, man lægger mærke til i Final Fantasy 16, er skiftet til den rene action-RPG-struktur. Det er så hverken ved at holde en knap nede, turbaseret eller noget helt andet, at man styrer sin karakter. Men når du trykker på en knap, så angriber Clive. Simpelt, men effektivt, og action-tilgangen føles kærkommen, moderne og intuitivt i min optik. Det minder i høj grad om Bandai Namco's Tales of Arise fra 2021, som på trods af at virke overvældende, faktisk var velkonstrueret og intuitivt. Det er også det, som jeg vil beskrive Final Fantasy som. Der er masser af angreb, opgraderinger og evner, som Clive kan opnå, men det blev aldrig for overvældende og blev introduceret i en god nok fart til, at man kunne følge med. Så jeg var faktisk ret imponeret over, hvor overraskende god hele min oplevelse med Final Fantasy 16 var. For selvom jeg da var nysgerrig på spillet, så var det ikke nødvendigvis højst på min radar. Dels på grund af æstetikken, som mere minder om online-spillet Final Fantasy 14 end Final Fantasy 7 Remake. Og ærligt talt er lidt anonymt og personlighedslyst. Men også fordi jeg ikke kunne lade være at drage paralleller til Square Enix og Forspokens fiasko tilbage i januar. Dog kan jeg sige med sikkerhed nu, jeg er hype på Final Fantasy 16, og det er bestemt på min radar. Det er meget mere baseret på God of War's succes med intense actionsekvenser, semi-åben verden og nogle af de flotteste episke sekvenser, som jeg har oplevet. I skal virkelig glæde jer til de betagende icon-kampe, som er ulige noget, jeg nogensinde har set før. Dog var der stadig dele, som jeg ikke var helt tilfreds med. Nogle ligegyldige fetch sidequests, som mildest talt føles malplaceret, en lidt for stiv styring og animation, mens man udforskede, især i kontrast til det flydende og lækre combat-system, og ikke mindst den ligegyldige og ubelønnende udforskning af verden. Nu spillede jeg selvfølgelig bare en demo lavet til det her hands-on event, men jeg håber så sandelig, at de gør noget ved disse problematikker, inden det endelige spil rammer den 22. juni, eksklusivt til PlayStation 5. Så ja, jeg tror helt sikkert, at Final Fantasy 16 kommer til at være godt. Om det er godt nok til at klare sig midt i en post Zelda og Diablo 4-tid, ja, det må fremtiden vise. Jeg ser i hvert fald frem til Square Enix næste Final Fantasy-titel, og håber, at det ikke bliver en fiasko som Forspoken.